Yes. Mit natmad er færdig om 9 minutter. Så set, jeg er gået i seng. Så. Den er 10:30, der står. Ja, 10:15. Så lad os bare bygge Lego 8 minutter, så. Jeg har sat to pizza toast over. Jeg har spist 2 poser chips, 3 poser flæskesvær og stor dåse kiks og andre kiks. Stor pose slik og sådan noget. Også slik før det, de sidste 3 dage her. Så jeg skal lige have noget rigtig mad i min mave. Noget så dertil. Så mangler at bygge den her dock færdig her. Men der er så mange dele i. Skrue to reste, som er her. Og en firkante. Nej, jeg kan godt lide Lego. Jeg synes, Lego er rigtig sjovt. Du ser alle mulige sjove dele. Der er så mange forskellige Lego-dele. Det er ikke noget, der sådan lige går i stykker. Så hvis man rejser rundt på sådan en bil, vil man have sådan en stor plastikkasse fyldt med blandet Lego. Kunne man have meget sjov ud af. Der er sådan en kæmpe kasse med Lego og nu sådan en masse plader. Nej, der er kun en af dem. Så en uden. Og en med 6 på. Nej, det er så forkert. Det er den der. Det er den der, vi skal bygge nu. Så det er rigtig nok 2 af dem. Om der er så mange. Jamen, så lad os tage den anden. 2 af dem og en af den. Og stigen, men den skal ikke ligge deroppe, fordi den bog skal ikke ligge der. Der ligger de der klodser, jeg skal bruge her. Den stige skal så på her. Og de to der. Jeg skal ikke nå at bygge så meget, det bliver for at komme lidt videre. Så jeg kan lægge og se mig Star Trek i 7 minutter. Ja, så skal vi bruge den der firkant og en rest, som jeg ikke lige kunne finde. Ikke umiddelbart, jeg kan finde den. Det ligger sikkert ned under her. Nå, der ligger også noget mere, den ligger der. Og skal på her. Jeg har bygget den en gang på engelsk. Så det er sådan en, et halvt hus, altså selv på 270 kroner. Man kan så ikke få Lego nok til at bygge sådan en byg. Sådan så koster 400 kroner eller sådan. Den skal så sidde der. Ej, den skal sidde herinde. Så, og der skal mange, der skal 50 dele mere på, så vi kan ikke nå at gøre den færdig. Den her. Den. Og en hvid. Og den her. Skal så sidde
der. Nej, det er en forkert en. Det skal være sådan en her. Den skal så sidde der. Og den her skal sidde her. Sådan der, men der skal mange på det hele tiden. Det er et eller andet, der skal på. Jeg skal bruge en sådan en her. Og en blå. To skrue. En af dem og to af dem. En. Og to. Blå skal op her. Og en skal på der. En her. Sådan. Så hvor skal den hen? Det skulle så op der. Så sådan en lysegrøn, to af dem. Skal så sidde sådan der. Faldt den af. Men der er så næsten færdig. Stopper videoen og spiser. Kunne gøre den færdig på 20 minutter eller sådan noget. Jeg gider bare ikke mere i dag. Jeg er træt. Sprog en af den her. Det er så ikke den her. Jo, det er den. Ej, jeg trætter hele tiden et eller andet, der skal på. Du ser, hvor mange der er tilbage. Der er over 100 dele nu. Så der er et eller andet, der skal på hele tiden, jo. Det skal så vende den vej. Det skal vende der. Og her. Sådan der. Yes, så er det fandme, jeg gider ikke mere nu.